Så må vi se, om det bliver ren, ja. Og vi kan en ren ferie møde forhåbentlig. Så er vi pakket og klar til at køre. Nu må vi se. Her er det nemt at pakke, jo. Der er masser af plads. Hej hej. God tur. Hej hej. Hej hej. Hej, god tur. Lige måde. Ja, vi prøver at sætte kurs med Bornholm. Så fik vi lige tanket. Nu må vi se, hvornår vi skal tanke igen. Og så er vi sådan cirka næsten et par uger på op. Er du med, mor? Ja, nu. Grim Aldi. Føj! Gitte må gå på kurs. Så gør jeg ligesom far bare en masse kilometer landvej ned på memory-kortet. Det er så spændende at se landvejskørsel. Der var også en. Så kører vi over dagens første bro. Det var den Lillebæltsbroen, selvfølgelig. Og lige nu er lidt skyer på himlen. Jeg håber, det bliver bedre til næste bro. Og få lidt havkig. Der er ikke særlig god kig ind over Fyn der. Jeg håber, det bliver bedre. Det gør det nok. Så er det dagen derpå, Tour de France. Gul afspærring står der lidt stadigvæk, og ja, hvis man kan se på billederne, så er der fuld affald overalt. Ude langs hegn, og det luk kommer lige kørt væk. Men i går, der har været 1 milliard mennesker her næsten, ja. Men vi går lige ind i Lidl og provianterer lidt. Så kører vi ud på Storebæltsbroen. Nu var der cykelløb i går, nu er der bare biler. Og Kaja og Bøje er kommet tilbage. Alle måger sidder og... Og nu er vi næsten halvvej på Lillebro. Nå, så er vi der Sprogø. Jeg ved ikke, hvad sprog de snakker herude på ø. Så kommer vi derud til pylonerne. Så er vi ved med halvvejs på Storebro. Bare har filmet en masse landevej. Det er dejligt. Nu skal vi lige se, om vores betalingssystem virker. Det håber vi da. Prøv at se, om det virker det her. Hvor er nummerplade henne? Ja, der var det så lige mongol derinde en dag, ja. Nå, så kom vi da alligevel til Sjælland. Det var knap så ekspres i dag, men det gik jo alligevel, ja. Der er nogen, der bare holder på kryds og tværs. Nå. Vi finder et sted at spise, og så er det bare dejligt. Så kører vi ud på Amager, ikke, mand? Og kravler ind på Amager, ikke? Ja, det var så ikke Øresundstunnelen, det her. Det er bare lige vi går under motorvejen. Tag mod øst af E20. Så var det sidste afkørsel, så kan vi ikke fortryde. Vi vil til Danmark! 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 Nej, det kan vi ikke. Nu er der kun en vej, og det er nede under tunnel til Sverige. Tak. Ej, hvor er det bare heldigt, det er timing. Så er vi nede i tunnelen. Så syng en gang. Grete, syng. Danmark er jeg. Og pis, jeg nåede at få prop i øret. Prop i øret? Ja. Derfor sagde jeg, at I skulle synge. Jeg troede, du sagde, at vi skulle synge.
med, Victoria? Det går ned i det her. Vi skal også ned over andet, jo. Det går ned. Jeg er faktisk længere væk fra Sverige, end du er. Du er faktisk tættere på Sverige lige. Jeg er faktisk lige 50 cm tættere på Sverige, ja. Det går ned. Kan I slet ikke mærke det i ører? Nej. Der er noget ved skobunden. Nu kan du se lys for enden. Du ser lys for enden af tunnelen derude. Ja. Der, med en fin pølsfinger peger. Nej, det er ligesom et overgang for at gøre det bevidst blidt. Sådan, så kommer vi op ad den tunnel. Så kører vi snart over på dagens tredje bro. Og sandsynligvis nok den sidste bro. Fortsæt lige ud og bliv på Øresundsmotorvejen. Så kører vi i Sverige. Det er jo det, svenskerne har en pæn del af broen, hva'? Ja. Jävla svensker. Er der liv her, bror? Det er ribber lidt. Der er lidt vind her, der. Det kan altså ikke gå ved. Selv moren, de flyver lidt sidelæg. Tyskerne tager også til Sverige. Det er hvad, de skal til Bornholm, jo. Ja, det er det. Jeg må ikke lige så ved sejle fra Tyskland af. Så må vi håbe, bomben går op her for vores nummerplade. Det var flagtalen. Yes, kør! Yes, kør. Fuld gas, det virkede. Og fuld gas, ligesom der er 12 her, ja. Der er ikke nogen 12'ere. Det var heldigt. Det er sødt. Nu kommer vi fra vildt her op på de små svenske landeveje her. Nu tager vi lige salgsbilledet, ja. Og så landte vi der ved færgen. Det gik jo glat, næsten. Se om vi har glemt nogen. Der står passagerdæk, men Så den skal vel opad. kommer vi der ombord på færgen. Så er det lige været en tur i Kvickly, og så sætter vi kurs mod sommerhus. Vi starter lige her på havnen. Så vi kommer ind med færgen, den er også fyldt af sejl igen. Ja. Nu må vi se, om vi kan finde et sommerhus. Det plejer vi da at kunne. Ja, en maler, han vil jo nok kalde det havkig, vi har her ved det sommerhus, er vi lige et eller andet ved. Men lad os nu se, om det ikke bare er malertrik. Sådan lidt ned af en vej her, midt i en myretue. Så lander vi her. Det lille grønne hus i skoven. Så er vi kommet afsted med vandhunden. Skal du i, mor? Nej. Jo. Kom nu. Ej, jeg får beskidte før. Kom nu. Okay. Ja. Stå efter mig, så kunne jeg godt nok.
Så prøver vi lige at gå en lille tur. Det kan vi. Skal en tur til Hammershus i dag. Ud og gå og vandre bliver næsten, ja. Vi prøver. Så er vi lige forbi svenskerhusene i Rønne. Det var dejligt at hjælpe for svenskerne efter krigen, ja. Og så kører vi lige en tur mod Hammer nu. Det er indtil det vi skulle jo. Er du sikker? Er du tom? Flyt dig da for helvede. 2 hoveder slår bedre end et. Hammershus i al sin pragt. Hold da op. Jesus Christ. Vi skal lige have lidt udsigt her, helt ud til kanten selvfølgelig. Hvor langt er der nede? Victoria? Er det en udsigt? Er det sikkert? Ja. Se, der er klipper derovre. Det er bange for det. Der har vi selvfølgelig. Så kan man rigtig se klipperne her. Men jeg tror der er kun én vej, og det er den her over klipperne. Ja, den kan klatre op, falder ned. Så ramte vi den rigtige hule. Men så kan vi sige, at vi er ved på begge sider af hulen, var hulen. Det er et godt billede der. Du kan lige holde den sten der. Jeg tror faktisk, den ville være lidt større. Det er du nok ikke den første, der siger. Hvis man sådan forestiller sig en Harry Potter-grotte-agtig, ja. Og så ser det her, der bare er sådan smal, så ja. Men det var Jons kapel.
Så vil jeg lige tage en tur til Duerøde. Så må vi se, hvordan det om det er noget, der duer i øjet. Hvis jeg havde badetøj på, så var jeg med. Det havde jeg også. Skal vi i vand, Oliver? Jeg overvejede faktisk bare løb. Jeg tror, at Der er altså nogen, der er langt ude af det. hvis man skal gøre det, skal man bare gøre det, tror jeg. Der er alligevel nogen, der er ude. Stykke ude. Skal jeg gå ned til strandkanten? God tur. Så tog han sig mod til. Nå, ja, så kommer vi til Rytterknægten, men den er selvfølgelig lukket på grund af renovering. Sådan kan det gå jo. Så kommer vi helt op og kigge ud over øen. Og så skal vi op og hoppe på noget Bornholms klippegrund. Hop, hop. Den rokker sig ikke, det er ikke rokkestenen. Nej, jeg tror heller ikke, det er ekodanen. I en skov en hytte lå. Der sad vi jo lige ved en å og drak en øl derpå. Vi har ingen bajer, nej, det ligger i bilen. Nøjes med vand. Dansk vand, afrikansk vand. Dansk vand. Hvad giver det ikke prinsesse smerter? Hvad drikker Møller? Og så fik dyret noget at spise. Det er godt med en sandwich. Ja. Nam, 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 nam. Skal vi se en sten, der rokker? Så må vi næste se, om den rokker. Rokker, krokker, gummiklokke, rokker. Der er ikke noget, der rokker her, der. Gummen rokker. Nej, det er med smid med gurli. Den går i stykker. Ja. Så kan du finde den over i gulvet. Og inden altså gøre, at man synes, man rykker sig. Så fylder han godt nok lige det hele her. Ej, lige det sådan en plastikbåd. Hold da. Det de prøvede før, det der var. Vi kan se fartroen ud, men de har styr på det. Har du bestiller mig pladser? Så kommer speederen i bunden. Så der er Gud hjemme. Kan vi se kaffesløjet?
4 gange længere, eller hvad? Ja. Nå, så kommer vi ikke ved færgen i dag. Hyl. Så må vi da hellere overnatte. Vi skal have min kurs. Og skal vi lige se, at vi har lykkegrisen med, hvad jeg vil sige. Hvor lang tid tog det at finde den? Jeg kiggede bare tilfældigt, og så fandt jeg den. Den er også rimelig stor. Det er ikke svært at sige. Jeg så ikke, der var kløver, så du har set, når jeg ikke set. Den skal gemmes. Kan jeg vide, om der er ham, der sidder og siger sådan i mosen? Eller hende, det er ikke jo. Nu tiger det selvfølgelig helt stille, når vi er her. Så kom vi til verdens ende, men vi overdøvede måger. Af hende mågekoloni med 100 unger. For vuggetog hjem. Så kom vi i havn. Nu er alt stille og roligt igen, ja. Der er styr på sagen, det er lige præcis, når den skal starte motorerne. Så bliver det sol over Gud hjem alligevel. Så er vi lige forbi Pedersker Kirke. Den er vist temmelig skævt i arkitekturen. Der var også noget med, at der var en bygherre, der kiggede lidt for dybt i brændevinsflasken, kunne man læse sig til.
Men nu har vi allerede fået tørvejr igen, og solen kommer lige om lidt. Til Bornholm, Bornholm, Bornholm. Vi skal lige nærmere kigge på det skæve der. Det var så Pedersker Kirke indenfra. Og så vil Victoria lige holde dagens prædiken. Ja. Der er nogle trælse pladser. Hvor tit spiller FCK dårligt? Hvem pjekker fra skole? Hvor mange hjerneceller har Sten? Så går vi efter det, der hedder Dronningestenen. Og det skulle så være en udsigtspunkt heroppe for oven af klipperne. Må vi se. Og så er der to, der slår sammen og falder ned i trapperne. Nu glemte vi at tælle trin. Men der er mange. Vi er oppe her, hvor vi har lidt smule udsyn. Hvad er der endnu? Vi fortsætter bare lige op her. Så er vi her næsten Dronningestenen. Og det skulle så være en rigtig fin udsigt, hvis vi skulle få vejret. Det er bare arbejde. Når man snart slutter, så går det ned ad mig. Oppe har en god udsigt. Ja, det så lige når vi holdt og tog billeder heroppe. Ja, det er kønt par, vi har sættende der. Som bare spejder ud over Ekkodalen. Fra Dronningestenen, så det er egentlig ikke Ekkodalen, men det er jo i hvert fald udsigt ud over. I hvert fald mindst 500 væk fra Ekkodalen. Jeg tror, at lige slutter videoen her, så går vi ned til mor igen. Tarzan. Kan du lige tage 10 armbøjninger? Pull-ups. Pull-ups? Ej, er du sindssyg? Ja, jeg er sindssyg. Kan man, ja. Kan jeg ikke. Jo, Det var natur på første klasse. Du skal zoome lidt mere ind, skal du ikke? Hold da, nu kommer de op derovre, far. Så er vi på Bjergvejen i Gudhjem, Termsinervejen. Anden gear nu.
været noget en bjergvej, der ved noget. Der kan jeg ikke forstå, for det ensrettet her. Hvorfor så 2 spor? Ja, interessant. Nå, vi skal finde en parkeringsplads jo. Det var svært. Der var helt Gudhjem rundt under findingen, så må vi holde helt ude på Lars Tønskis. Helt ude på Krølle Bølleplads, som de siger herovre vel. Så kan der så komme sol over Gudhjem. Nå, det er æggeblom. Det er nemlig æggeblom, der skal ud over. Det skal bare ud af det er solen, og det er Gudhjem, der ligger dernede. Sol over Gudhjem. Det skal bare hælde ud over fisken. Ja. Det er så lækkert jo. Det er næsten det bedste. Hun har bare sagt, bare spis. Nå, når vi så søger. Hvad er dommen så? Det smager virkelig godt. Det er lækkert. Det er dejligt. Så kommer det vigtigste. Servitrisen med bajerne. Nej, det er for Nej, jeg har ikke. Det er rigtig lækkert det her. Har du smagt, mor? Nej. Igen. Så må vi gerne komme forbi her igen. Nå, hvor stor mundfuld. Så lad os så høre det der. Mums. Der er bien. Er der bien? Nej. Det er jo ikke mig. Er det godt? Ja. Salt, der skal salt på æggen. Det smager ligesom viskus. Det er sild, der er fanget i Esbjerg. Det smager også af Esbjerg. Det tænker jeg, det er same. Toppen af Gudhjem. Det er en fantastisk udsigt. En del af helligdomsklipperne. Kan vi kigge, vi står faktisk næsten lige på en afgrund. Det er der rækværket. Og der er sådan set lige 30 meter fald der. Så skal vi se. Ja. Selv de unge mennesker kan blive træt jo. Så må også gamle jo tage teten og overhale indenom. Slupte. Og så er der mere klipper. Og så vil man så ikke kunne se, at man løber ned ad trapper og klipper. Bum. Så kommer lige til en grot her. Det er næsten ligesom Jons Kapel. Næsten mere grotteagtigt end der. Jeg tror, man kan gå temmelig langt ind her faktisk. Jeg ved ikke, hvor dyb den grotte er, men det er nogen, der siger, at den er 100 meter eller sådan måske. Det er svært at sige. Jeg skal ikke prøve derinde, men men det er i hvert fald føles koldt. Det er anden kontra herude. Men det er ved, vi skal tage op bilen igen. De har en fransk hotdog eller andet, tror jeg. Mor og Victoria ikke med. Det er vi hellere snakke.
Så prøver vi lige endnu en rokkesten. Den gang i Paradisbakkerne. Se, det var en rokkesten. Når man lige tager sig kræfter til, så rokker den altså. Se, man kan se den rokker, far! Åh ja, nu rokker den da rigtig meget. Den ryster. Nu skal vi selvfølgelig vælge den. Seriøst? Nej. Så kan jeg godt rykke den. Nu rokker det lidt mere. Nu må du ikke ryste så meget, så kan vi begge gå ned i støen. Kom ned. Den rykker. Fra 30 til 35. Ja. Mhm. Ja. Det var rokkestenen, og den rokkede. Selv børn kunne få den til at rokke, så vi. Så det var succes. Også må der være modigt med rappeller her. Der er langt af. Der er nogen, der har en vest på. Får man da lige en snortur her. Hold op, jeg skulle ikke nyde noget. Så fandt vi lige en af toppene her på. Udsigt over Opalsøen og Hammersø. Hammers hus i baggrunden. Jeg tror, vi skal til højre ned her, og så... Det var altså godt, det var lige derovre. Mm. Så nogle billeder med den vej af. Hvor mange megapixel sagde du tog på 3-4? 50? Ja. Jeg tager 48. Tror du nu skal jeg sidde i bilen eller hvad? Så må vi se, hvad der er heroppe på toppen af klippen. Der er en Victoria. Og der er luft heroppe. Hold nu bødt. Oppe her. Så kom vi på toppen af stenbruget. Vi går ikke helt ud på toppen. Bliver her, ja. De her sten, de ligger løs. Det kan godt være tons tunge man. Der er udsigt og blæst. Også. Udsigt til Hammerhavn. Hammershus. Det hele herfra.
Østersø. Så nyder vi udsigten. Hammersø. Sidder du lige over kanten? Ej, lad være med det. Altid fuld af måger. Dem kan vi klippe for. Så er vi lige forbi Hammer Havn igen. Der er altid store bølger. Så flygter pindsvin fra os. Hvor løber du hen? Se, det er min ven. Svinefilm. Det er fra briller. Ej, hvor sjov. Det var faktisk det er faktisk den der specielle art, bornholmske art. Den lever kun i de bornholmske fjelde. Det var sjovt. Så er der flere trapper, men vi skal jo lige ned for enden, om så kan sige, for at se op på vandfaldet jo. Kom så, mor. Bare stille og roligt. Og masser af tid. Jeg tror, det kunne være noget stoppelse deroppe måske. Ja, det er det, men de skal have en højtryksrens på, så brænder bedre. Det var så det vandfald. Hvad kan man kalde det? Drypfald. Det kan man. I hvert fald pissedæk. Bæk, eller hvad man kalder det. Dryppebæk. Ja. Såkaldt pissebækken, men der er ikke meget bæk over den. Nej, men der kan vandet godt lide, at den får for pisser noget. Fordi det drypper sådan. Nej, det er ikke noget godt. Nu kan lige se, om vi kan komme op på den bro der, eller hvad der sker. Eller om det koster penge, eller hvad det gør. Prøv i hvert fald lige at se, om vi kan nå det inden solnedgang. Ja, jeg så det var et eller andet, men... Du så ikke, det var lige engang. Nej. Er der nogen derovre? Togbanen, hvad sker derovre? Hvad er det her? Herude, eller hvad? Det er her. Granit. Jeg skal bare lige ud. Det
Så det er simpelthen måske haft, hvad hedder sådan noget, transportbånd direkte ned til båden hernede. Ja. Så må vi se om tøstrengen tør gå på den bro der. Ja, han tør godt jo, men han skal ikke gå den vej der. Der er båd. Nej. Der er bare at give dig. En knækker. Det var da fantastisk udsigt. Vi kan tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 skibsækker. Og en Sverige i fjerne, vi kommer helt herop. Men vigtigt, det er lidt ubehageligt. Det kan ikke være andet, når vi snor på. Så tager vi klasse derude mod det her. Det ligger der et andet sted derovre. Det var da en fantastisk udsigt. Ja. Nu skal vi se, at vi ikke falder her. Det var dumt, jo. Men jeg tror, der er en lille sø herovre også. Det er i hvert fald ikke lavet ud også en strøm. Nej. Jeg tror, at udsigten vil være det her. Så må vi se, om der er solnedgang her ved Rang. Så tager vi lige en tur ud på Danmarks længste bådebro. Cirka 200 meter lang. Hurtigt. Simpelthen bare en bådehavn, anlagt 2 meter ude for kysten. Der lige står, det bliver vådt lidt. Se, der er 4 der. Vælger til højre, og bare whoop. Det er ikke meget med brillerne, jeg ser Så er vi lige en svanekoloni, tror jeg. Det er dejligt, det er bare måge altid. Jeg vil jo lige ned og tjekke det, mens vi tog derhen. Så jeg vil lige ned og tjekke det. Jeg kan lige noget smut. Han tror, det er løgn, men der er sandelig krokodiller på Bornholm. Så er det vist op oprustning og pakning. Nej, folk er godt i gang. Nej, der sker også noget der. Gå fremad. Ja, vi har faktisk masser af plads jo. Prøv at køre den lidt. Og så se. Plads til masser endnu jo. Der bliver pusset. Der er 2 Victoria, kan du sådan se. Så virker spejlet. Kan du ringe til Victoria? Sådan. Er hun smart. Hej. Så er lige før vi kører. Jeg siger tak for nu. Dejlig uge på Bornholm. Så triller vi. Hej. Nu vinker jeg i baggrunden. Ja. Så er et fint hus. En god uge.
Så er vi lige ved indsejling til Ystad. Bagbord. Det ser faktisk ud til, at vi er nogle af de første, der kommer af, måske hvis vi er heldige. Hvis det er held. Nu vil vi lige holde ind for at se på en dejlig fin plante her ved Sverige. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det så det. Der er kæmpe bjørnklo. Og det ser ikke ud til, at de har bekæmpningspligt. Der står en hel skov der. Så åbner bare derovre på alle sammen. Ja, ja. Ah, nu sker der den rød. Ja, jeg skal lige vente lidt. Fortsæt. Du skal bare lige bare. Den har skant. Det må den have gjort. Ja, men jeg skal lige være sikker, fordi det var en sikkerhed. Så er vi snart i Danmark igen. Ja, omkring halvvejs ud af broen. Nå, får ham med. Det er efter den flotte del af broen. Ja, det er så. Der er ikke sådan, der var. Hvor er det filmet, det derude på broen? Der kommer altså næste flyver op der. Kommer hurtigt op. Så er du fra Sjælland eller København? Jeg tror 600 meter. Det er som de indikerer, at så kører vi her. I Danmark. Så skal vi lige have lidt mere film med Storebælt. Jeg har aldrig fået nok film med Storebælt. Hvordan kommer de op? Der er vel en elevator inde i pylonerne. Nej, der er en elevator. Det er sådan noget udstyr på, så går de op ad dem. Nej, de har en elevator. Jeg kan godt. Har du ikke set store arbejde op ad dem der? Vi ser PM. Modkørende tog. Så er vi da heldige alligevel. Nu kommer der et Ford tog imod os og lige filme der. Så vi. Der står stadig Tour de France. Så kører vi lige Tour de France fælles fodspor her et par dage efter, eller en uge efter det jo. Og lige ringe til campingplads, der har besøg af dem. Eller besøg, de kører lige forbi her i hvert fald. En god cykel. Der stod der malet her i hvert fald. Hvor det se. Men de har sparet på malingen her. Ja. Så skal vi lige have et lille billede af den sidste bro i dag. Så har vi lige de 3 broer igen på hjemturen. Og Lillebælt, og så er der næsten solnedgang. Ikke helt, men nærmer sig der. Så nåede vi der til fastlandet for alvor. Så var der Jylland. Så kører vi lige de sidste par 100 meter her, inden igennem Brørup mod Toften. Så var det Bornholmer-tur slut. Var det en god uge? Fucking god uge. Det er så en god tur. Den har været god. Ja. Så fanden. Så må heller lige bare blink. Jeg kan ikke huske, hvor jeg skal dreje henne, jo. Det er lang siden, jeg har været der sidst, ja. Det ligner næsten sig selv, jo. Du er nærmest blevet vant til Bornholm. Ja. Hækken er De kan ikke klippe hæk her. Hækken er vokset i hvert fald. Vi har da ikke klippet hæk, ja. Det er klippet, det er så ikke skæv, kan jeg se. Ja, det har de sgu da også. Så. Det vil være der. Hun har fået 2 besøger. Det er gæster. Nej, så er der mål. Giftet nogle dæk. Og så er der forhåbentlig ikke
parkeret med håndbremsen. Det ved jeg ikke. Det er Oliver, der er Nå, det var det. Tak for nu. Så skal vi bare pakke det ud. Ja.